Jakob Juhl, tillykke med de 3 point i dag over IFS. Hvad er det, der gør, I vinder kampen i dag? Jamen, det er, at jeg mener, taktisk spiller vi en klog kamp. Vi holder de aftaler, vi blev enige om før kampen. Ikke fordi, at kampen blev prangende fodboldmæssigt, men taktisk, der synes jeg, at vi spillede IKAST rigtig klog. Den kunne lige så godt hente 0-0, men den tippede lige til vores fordel, så det var fedt. Du siger, at I spiller en taktisk klog kamp. I følger taktikken fra starten, men den taktik, I har lagt, den følger I kampen igennem? Ja, vi snakker meget om, at vi skulle prøve at gøre det svært at få den spillet op på deres centrale midtbanespillere, som vi vidste var gode. Og det synes jeg lykkedes til UG i store del af kampen. Selvfølgelig bliver vi træt lidt hen i anden halvleg, hvor de får lidt mere plads og får nogle chancer. Men sådan set over hele kampen, så er jeg rigtig meget tilfreds med den måde, vi griber kampen inde på. Hvordan er det at stå som træner i sådan en kamp her foran godt 100 tilskuere for en Invicta Arena i sådan et vejr her? For det første så synes jeg, det er skide fedt, at ja, vejret var godt. Banen var fin. Og der så er over 100 tilskuere, det gør det jo kun ekstra motiverende. Både for mig, men også for holdet. Og jeg synes også, man kunne se på holdet, der var en god stemning. De kæmpede sgu for sagen. Så alt i alt, en stor dag i Bording. Tillykke med sejren. Tak for det.